Det her, det er så en 11 kW Gaia vindmølle for 97. Jeg skal have skivebremsen pillet af. Nu vil jeg så vise, hvordan man gør det. Der ser en pinolskrue herom, den skulle lige have løsnet først. Det har jeg gjort. Til at pille den af med, der har været lidt gode opfinder. Jeg har simpelthen lavet en aftrækker. En stor sådan et stykke 20 mm jern, jeg har boret nogle huller i og svejst en bold på. Så er der gevind herinde i, for ikke at ødelægge det, så skruer jeg lige sådan en bold herinde i. Så er der jo en forsinkning i bolden her, hvor jeg har en kugle. Så lægger jeg kuglen på. Ja. Det kræver lige. Og så har jeg selvfølgelig nogle... Ups, jeg tabte kuglen. Det var ikke så godt. Vi prøver igen. Så. Nu skal jeg så have kuglen på, ikke? Sådan den kan lige op. Jeg skal skrue sådan en hjemmebygget aftrækker her. Ups. Fumlefingeren her. Det går ikke altid lige så nemt, når jeg skal lave noget med. Hvis jeg ikke måske vise det. Og så sætter jeg jo så de bolde af der, hvor koblingen normalt er fat. Og gule bolde og så videre. Så vi spiller lige lidt op i teknikken. Ja, hvor mange bolde? De har ikke ret meget fat, de her 8 mm bolde, så vi sætter lige alle sammen. Spænder jeg lige sådan ind og finder det og så ikke lige for at bevæge de stykker i bremseskiven, ikke? Sådan. Hus. Og så er det sådan set bare at trække til. Begynder at stramme den. Den har allerede ikke ind sig. Den så kan vi jo så bare skrue løs. Skiven er lidt små. Det ser man så. Man kunne sikkert godt have brugt en eller anden stor fancy aftrækker. Men sådan en havde jeg ikke lige, og hvad gør man så? Når man ikke går i sin garage og skal have skiven af her rigtig. Så ja. Oprindeligt er den vist bare sat på med en plastikhammer. Så afmonterer jeg lidt min aftrækker igen. Den her Gaia-mølle her, den har kørt 50.000 timer. Maskinen er rimelig skæv, og det værste er jo så, at der er et stykke aftræk lavet og sådan lige bordet. Fokus. Et stykke skivebremse afmonteret i tilstand. Det var så til ikke særlig svært.